Hej, jeg hedder Mads. Og jeg hedder Trine. Og sammen har vi firmaet Life by Invitation og det organisationsudviklings online program, som vi tilbyder til plejeområdet og til sundhedsområdet. Vi laver organisationsudvikling ikke udefra og ind, men indefra og ud. Og det vil sige, at i stedet for at gå de mere traditionelle veje, så arbejder vi med den følelsesmæssige opgradering af alle individer i organisationen. Og ved at vi opgraderer følelsesmæssigt, så forandrer alle individerne i organisationen deres tanker, følelser og handlinger, og dermed også får nye resultater. Og så bliver det en forandring af organisationen indenfra og ud. Ja, og vi har besluttet os for, at over de næste par uger, så vil vi sende en lille smagsprøve afsted, sådan jævnligt. Og det bliver en smagsprøve på programmet, og der kommer øvelser med, sådan at jer, der ser med derude, I kan få en fornemmelse af, hvad det er, at det her det handler om. Så sørg lige for at følge vores firmaside her på LinkedIn. Der er et link lige her et eller andet sted rundt omkring videoen, sådan at du ikke går glip af nogle af de her opdateringer, fordi det er vi sikre på, at du vil synes er fantastisk. Vi ses! Vi ses!